Projektet Digitale Tvillinger handler i virkeligheden om, hvordan kan vi skabe de fremtidige kompetencer til brug for Industri 4.0. Og vi har kigget rigtig meget på os selv, fordi vi jo godt kan se, at det er et af de steder, hvor der også bliver en flaskehals i forhold til at skabe de nye kompetencer. Projektet blev søsat med udgangspunkt i, at vi ville bygge en digital model af 2 forskellige virksomheder. Danfoss, som havde en robotcelle, som der skulle bygges en digital tvilling af. Det andet var Strøm Hansen, som havde et større anlæg, som der også skulle bygges en digital model af. Det er en af de teknologier, som vi i dag ser som sådan en fundamental disciplin inden for Industri 4.0. Altså der skal vi simpelthen kunne løfte opgaverne, hvis vi vil gøre os håb om at tage skridtet ind i Industri 4.0. Det er et projekt, som er udsprunget egentlig af forskningen i MAKE, hvor man arbejder med nogle af virksomhedernes programmer med at simulere. Og den viden, den bygger vi brug til over til uddannelsesinstitutionerne. Vi kan se, at der sidder et hold der af 30 rigtig skarpe produktionsteknologer, automationsteknologer, og også nogle, der læser til produktionsbachelor. Nogle, som virksomheden rigtig efterspørger. Og vi hjælper så med at få viden ud fra dem, ud til virksomhederne. Undervisningsformen er, at vi tager nogle tværfaglige grupper fra UCN, som måske ikke har den store kendskab til den digitale tvilling endnu. Så blander vi det med universitetet og giver dem noget undervisning herude, samtidig med at vi bruger virksomheder fra industrien, både som cases, men også som underleverandører af software, til at så samle det her. Det er en kørende produktion, og det er et anlæg, som skal fungere i virkeligheden. Og det er ikke sådan noget, man bare lige kan tage ud af det billede, det er i. Det skal fungere sammen med alt øvrig maskinudrustning, og det vil man møde i mange andre industrier. Så hvis man skal bruge det her til noget efterfølgende, jamen så er det et rigtig godt billede af, hvad man vil møde ved andre virksomheder. Jeg ser, at når vi samarbejder på tværs af vores uddannelser, så får vi bragt nogle forskellige kompetencer i spil. De studerende bliver klædt bedre på i forhold til det arbejdsmarked, de skal ud til, hvor det at kan samarbejde og også samarbejde med andre fagområder end lige ens eget. Der er det helt centralt, at man har gjort sig nogle erfaringer med det. Den vigtigste læring er jo nok i virkeligheden, at en digital tvilling, den udfordrer de siloer, som vi har i dag. Så hele udfordringen bliver, at man vender sig til at arbejde på en anden led end i siloerne.